fuck they got on there. And it's in there. Yeah. Lasagna? Okay, 10 nu, 10 nu, 10 nu. Så kan jeg komme der? Ja, ej, ej, det er jo, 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 gør det, gør det, gør det, gør det. Jeg gør det, jeg gør det. Kommer alle sammen med på film mod første vej. Bobby! Okay, Christian, du bliver nødt til at komme med. Du bliver nødt til at komme med. Så kører jeg. Hallo. Kan du ikke lige sende mig med? Hvorfor kan så kom vi med alligevel! Tour.